Jamen, velkommen til noget Game Dev Tycoon, som er et forholdsvis nyt og så gammelt spil, jeg spiller. Nå, vores første spil, det skal simpelthen hedde Kont. Kont. Og det skal være et komediespil. Eller hvad skal det have i, Thomas? Action, adventure, RPG, simulation, strategi. Det skal være action. Action. Action Kont. Ja, hvad skal det være på PC eller G i 64? Se. Hvad? PC. PC. Det er ikke, hvad det andet. Så. Og det skal være... Okay, det koster knæster at producere. Det er også det der Konti igen. Gameplay. Det skal være sygt god gameplay. Story skal også være god. Det er jo Kont. Jeg er til god gameplay. Har du aldrig prøvet det? Jeg har set videoer fra det. Det eneste. Ding, ding, ding. Level. Der er lukket. Level, det kan være det. Sweet. Øvelse. Gods. Graphic world design. Skal komedie action. Nej, det kan ikke være så godt world design. Grafik, nej. World design skal være godt, grafik skal være god, lyden skal være især god. Jeg skal være færdig. Thomas? Ja, er du klar? jeg har altid. Du har altid simpelthen. Altid. Jeg spiller det ikke noget. Skal jeg fjerne de der boks der? Skal jeg have en kat, så er det bare hos mig. En lederlig kat. En lederlig kat. Skål for sound. Så der finish trykker vi sammen. Jeg banker, så red flag. Den vil gå konkurs nu. Åbenbart. Det ser sgu ikke for godt ud. Så gud. Trash game er det sgu fint. Skal vi se nogle reviews først. En stjerne. Make you cry. Really Kont? 3 stjerner, pretty bad. Og Nej, det kunne de Kont. Game Hero, oh god, 2, det var et sygt lortspil. Fuck, Thomas, fuck rådgik du med sådan din lort? Jeg ved ikke en skid om det spil, hvad der gør det på. Så det siger Kont, det er bare noget lort. Jamen, det er skide godt. Nå, hvor mange units har vi solgt? Fint nok. Fint nok. God, vi skal i gang med at spille med det samme. Nå. Skal jeg research, jeg skal research. Så kan man være sødt Jeep. Hvor mange RP har vi? Topic. Wild West. Start research. Sådan. Så jeg vil lave et Wild West spil.
Så vi develop new game, og det kalder vi Whitelist. Sjovt nok. Ej, what the fuck, kan jeg ikke nu stave til Whitelist, eller hvad? Det er sgu særligt. Adventure og platform. 20.000 koster det. Det er sgu nødt til. Next. Nej. Så skal vi. Jeg vil ikke gå konkurs i dag. Story, gameplay, engine, control. Føles mere bange for at gå konkurs af en mærkelig årsag. Du er det. Ja, jeg er lidt bange. Fordi jeg må max 50.000 minus. Not much fun. Pretty bad. Det er fint, at man sådan noget fun. Bedre end før. Det ser jeg lidt for godt. Det er fandme ikke særlig godt. Du bliver aldrig flyttet væk, altså. Jamen, seriøst. Sælg nogle flere. Sælg nogle flere. Skal ikke gå konkurs. Jo, konkurs, tror jeg. Damn. Man kan konkurs ringe for mig. Kom nu, skynd dig nu, skynd dig nu, skynd dig nu, skynd dig nu. Jeg går konkurs. 100 p. Konkurs. 100 p. Receiver skulle det der. Jeg har lige bail-outet mig. Stille og roligt. Finish det sammen, når den var... Den har bare at sælge. Det har den fandme. Hvis jeg ikke sælger, jeg gør. Så ved jeg ikke, hvad fanden jeg gør. Du skal bare lave talt til det game, så sætter det skide godt, eller? Tals of the game. Det gør jeg. Det er jo. Nej, men jeg er stadig en forholdsvis ny kanal, kan man sige. Hvad siger det? Bare en lille smule. Kommer noget forskelligt. Hvad jeg nu føler for at spille.
Så, nu rammer den kraftede mig. Det er sgu, det er sgu en 7'er. Det er sgu en 7'er. Den sælger den her. Det er et 5'er. Hvad fanden, mand. Det skulle fandme ringe. Fanden, 6'er. Det er fint. Og så, men. 5'er. Det er 6'er. Det er sin. Det er udmærket. Jeg skal bare sælge kassen. Jeg skal betale en masse penge. Jeg har lige lånt 88.000. Det er lige meget. Sag der bare. Ja, fuldstændig. Ja, det var lige meget. Det Penge lige om noget. så her, ja. Fine contract work. Fuck. Ej, det gider jeg sgu ikke alligevel. Research. Hvad skal research? Nej, det er research det. Nej, det er sgu noget. Fashion. Okay. Det spil, jeg skal bruge til dig, Thomas. Er det Fashion, Post et eller andet haløjsa, City eller Evolution? Evolution, og så Tanser, det er bare evolution. Dårligt. Selvsigt. Ja, det siger Janni også, altså. Rigtig meget. Så er jeg egoist. Tror jeg jo. Nej, det er i hvert fald et stille og roligt spil, det her. What Det shit. er ikke noget, der kræver rigtig noget. Jones, han er bare totalt outsider. Jeg ved ikke, så der krav huller, ikke? Krav et hul. Ja, det er præcis. Evolution, genre, action, adventure, RPG, simulation, strategi. Det skal nok være strategi, fordi man skal kunne dræbe dig. Jeg tænker, at man også kunne blive mig, altså. RPG, Roleplay, what? eller simulation, det er så nok simulation. Sæt til simulatoren. Ja. Så jeg skulle da kalde sådan Tanser Contest. Tentacon, ja. Tanser, the Dick Train. Dick Train. Man. Og husk nu, det er bare for sjov. Det kan være, at jeg lige skal censurere the Dick. Dit. Story, det skal være en god story. Det skal være godt gameplay. Engine, det er sgu fint. Der. Dialoger. Nej, det er sgu ikke særlig godt. Intelligens, level design. World design, nej, det er noget. Jeg skal fokusere på det indvendige, så sound. Hvor er det 3 boks? Ja, fejl. Thomas, vi snakker om. Så er du bare laver fejl i spillet om mig, altså det går ikke, eller? Dårligt, altså. Wow, det er allerede 10.000 i minus igen, mand. Noget underskud. Every card, level up. Good judge, man. Create a game with communication. Okay, the first reviews for our newly released games, Tanser the Dick Train came in. Okay. Thomas, en 7'er. Så det er virkelig det, jeg ved, altså. Og en 8'er. Så det er de Tanser indgår i navn. Og 7. Hold lige kæft, det sidste er en 8'er. Hold nu kæft, den har bare sælget. De Tanser indgår i navn, altså. Og hør, hvad jeg siger. Ja. Ding, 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 ding. Jeg tjener sgu gode penge nu. Jeg tjener penge på mig, jeg ved godt. Over 10.000 har købt spillet. Det er jo fedt, jeg har sagt, det er mig, det er klart. Det er klart. Sagde med dig, Det mand. er klart, altså. Jeg har tjent 100.000 på dig. Jeg ser, altså. Kommer også at ske den anden dag. Alt for meget selv. Altid. Skal man sgu være, ellers er det kedeligt. Ding, ding, ding. Så er der sgu vinduer i, mand. Og det er der Ja. bare. Nå.
Det var alt for den her gang. Chance of the Dick Train. Det solgte fandme Det er et godt spil. Det solgte alt for godt. Det gjorde det. Jeg kan godt lide det spil. Så ja, det er sgu flot, du. Nå, tak for den gang. Det var alt.